Vi tager nu direkte til Greve Strand, hvor vores reporter står med det seneste udvikling om mikroplast i de danske farvande. God eftermiddag. I dag er vi ved Greve Strand, og vi er her i dag, fordi vi gerne vil gøre opmærksom på plastikforurening. Hvis vi kan se her, så er der en familie, der har været her, og deres børn har så leget med det her stykke legetøj, og så har de så glemt at tage det med. Det her stykke legetøj, det bliver jo så nedbrudt i naturen, og det kan være, at det rører ud i havet, det er ikke lige så heldigt. Men når ting nedbryder, især plastik, så bliver det til mikroplastik. Og hvis det ikke bliver til mikroplastik, så kan det være, at en fisk ender med at spise det, og så får de alligevel mikroplastik ind i sig. Men det er ikke kun legetøj og plastikposer, der er problemet. Det kan også være sådan noget som bildæk eller cigaret. Bildæk er faktisk den største, det er det, der udleder allermest mikroplastik. Og det gør den, fordi at når biler kører hen ad vejen, så rører det her små gummistykker af. Og når det her gummi rører af, så kommer der mikroplast, og det så flyver ud i havet, fordi vinden er her. Igen, så kan vi se, at der er en plastikpose her. Plastikposer kan være også et problem. Og det er et problem både for fisken, men også for fuglene. Hvis fuglene ender med at spise det, så kan de ende med at for eksempel, at det sidder fast i deres luftrør, og så kan de jo ikke trækkes vejret, hvilket ikke er så heldigt. Og for fiskene, så kan det ende med, at det sætter sig fast i deres mavesystem, og så blokerer det jo vejen til, at de kan spise ting. Så de dør jo af sult. Men ikke nok med det, så når vi skal have det, så ligger der små plastikstykker ned i den fisk. Og det er jo ikke lige noget, man ser, men det er bare, at så er det kommer ind i, og det er jo ikke fedt. Og generelt, når det kommer ud i havet, så ender det jo også med, at det kommer i vores drikkevand. Og det bliver jo renset, men der er stadig plastik i det vand, og det er ikke så fedt stadig. Igen, der er skrald her, og der er madaffald derovre. Det ser vi igen til. Og det er ikke godt, fordi det er jo både dårligt for vores økosystem, altså som køerne, som vi også skal have. Og det er også dårligt for havmiljøet i vores danske farvande. Så det vi gerne vil med hele det her, ikke, det er at stoppe det, fordi det er også som hunden, der ikke engang er ude i havet så meget, men folk går med tur, så hvis de ikke lige ser det, så spiser deres hund det her plastik, som deres ejer går, og så på et tidspunkt kan det være, at måske de får for meget plastik ind i sig, og det er jo ikke heldigt for hunden. Så vi vil gerne have, at folk stopper med at smide plastik ud i naturen og vores havmiljø, og i stedet for smide det ud og sortere det rigtigt. Og så vil vi også gerne have, at i stedet for at bruge engangsprodukter, så vil vi gerne have, at man bruger genanvendelige produkter. Så som at i stedet for at bruge plastikposer, så vil vi gerne have, at man bruger madkasser. Og hvis i stedet for at bruge plastikglas, så vil vi gerne have, at man bruger drikkedunk. Fordi det kommer man alligevel til at tage med hjem igen. Det var alt for i dag. Tilbage i studio. Tak for opdateringen. Det lyder som om, der er både gode nyheder, men også fortsat grund til at holde øje med plastikforureningen i havene. Vi følger selvfølgelig sagen tæt.